lidt. Nu er vi på vej til Italien. Med bjerge. Nu er vi landet i Italien. Jeg ved ikke, hvor varmt det er, men det er rigtig varmt. Far. Det er her, hvor vi hele tiden er. Det her, det er vores totalt oversmukke udsigt. Det her, det er mit håndklæde. Det her, jeg hele tiden er. Vi har bare et mega stort tv. Lige nu, der går vi ind i byen. Okay, vi går ikke ind i byen, tror jeg. Det gør vi ikke. Det ligner ikke en by. Lige uden for byen. Det er i hvert fald ikke en København-by, vel? Nej, ja. Er du rock and roll lige nu? Ej, hvor er det et flot armbånd, jeg har. Far, chiller du? Jep, det er her, jeg sover. Jeg var først. Nå, du var ej. Jo, jeg er specielt rettigheder. Jeg skal lige blive ramt. Det vi gør nu er, at vi går ned i byen. Det her, det er gågaden hele tiden. Ej, det larmer, mand. Nu stopper du, mor. Mor, skal vi ikke derind? Nej. Så skal du finde en størrelse, der er specielt lavet til dig, fordi du er fandme. Ikke? Au, for helvede, mand. For jeg tror ikke, du kan få tøj herinde. Oh, yeah. Så er vi kommet i byen igen. Så får vi mad lige om lidt, og det er godt hele tiden. Jeg kan godt lide mad. Videoblog til Danmark. Vi hader Danmark. Så derfor bliver vi i Italien. I hvert fald til på lørdag, ikke? Det her, det er sidste gang, at vi er på restaurant. Lige nu sidder vi og venter på, at en forestilling vil begynde. Så derfor nyder jeg min monster. Jep, Italien, det kan i hvert fald godt anbefales. Oh, hej!